jeg sætter lige op, så I kan lige få lov at se på mit øh, skønne ansigt, imens jeg gør det på denne her super seje skær. Okay, skal det. Okay, jeg skal lige også snart. Det whatever. Anyway. Der er ikke noget, der kan stoppe øh, meta-content. Men jeg skal lige have ready den op. Uden at se for meget. Um, så jeg mens jeg, jeg er med det. Hvor mange har så lavet memes til i dag? Mm. Yes, der. Da. Mig, siger Jonsen. Der er kommet en, lige for nylig faktisk Øhm, jeg skal lige finde et godt sted at putte kamera øh. Okay, så det, det, kan, det kan jeg gøre lige lidt øh. Så Jonsen, Scumbag og Champion har lavet content og Darlik han sidder bare og kritiserer Jonsen What a, what a guy Så ser vi TRANSITION What? Så so skal vi lige uh, gøre noget med Med kameraet her Ja Og så TRANSFORM Da -da. Så burde jeg se herover til... Så, ja, sådan nogen, der... ja, måske var det bedre, at jeg kiggede... Ja, jeg kigger jo herovre. Ja, okay, nødvendigt. No, jeg Tada! Sådan. Okay. Yes. Okay, den første meme. Den første meme. Um, den er postet af Dad Yoshi for to minutter siden. Den hedder, jeg tror ikke på det. I finally found it after 15 years the scroll of truth, altså sandhedens rulle. Yoshi, han er han er god nok. Yeah. Ah. Uh, going. Den, den var den var god nok. Den får skudt et et upvote. Jeg tror ikke på det. Der var ikke nogen comments. Yoshi har skulle lave en til. <laughs> Nobody cares. Yoshi på vej ind i en endclub stream. Åh <laughs> oh, gud. Ja, hvor er det var, den får sgu en Så kommer der en anden en, en tredje en fra... Hey, der... der er så altså blevet, der er altså blevet lavet memes, kan jeg godt uh, sige, fra Yoshi i, i sidste øjeblik. Det må man da nok sige. Øhm, det er... Det, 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 det ikke det er, men det er godt at være savnet. Der er lig, når Yoshi ikke laver memes i en måned, så ringer han til ham. Eller han ringer til, han ringer til, til, til NSA eller til FBI eller sådan noget, og siger, han er ikke, han har ikke lavet memes fra helvede. Gør noget. Og den får sådan en Nå, så er der, øh, så er der sgu en, en meme fra Dalek om, øh... ej, hvor er det ondt. Det er altså ondt, stakkels. Stakkels champ. En uh, som har dårlige udsigter til Metroid Prime 4. Zone, som har gode udsigter som Breath of the Wild 2. Fedt. Fedt. Den får en op Det kan jeg godt lide. Hvad er kommet den? <laughs> det er sjovt, siger Yoshi. Fordi det ligner champion. Okay. Haha, det er sjovt. Lol, jeg griner. Ja, øhm, okay. Hvad, hvad, sker der her? Champion, han, han har det. Ja, Champion, han skriver. Er det nu, jeg godt på bande Dalek? Men jeg har lige spillet det bedste Metroid-spil til dato. Det er rigtigt nok. Det er godt, du har det sådan. bag kan der sgu også lave en. Det er den 1. december snart, boys. Kan I så komme i gang med at lave jeres egen julepynt? Og så har Skumbag altså lavet sin egen julepynt. Oh shit, der er en udfordring nede i kommentarerne. Skumbag skriver, Jeg udfordrer hermed Zone og alle på nklub.dk til at lave sin egen julepynt og uploade det til vores subreddit. Jeg tvivler på, at det bliver lige så jolly som de snit, man jeg har lavet sammen med min kæreste af stedsøen. Mhm. Mm Ja. Yoshi siger, du har, du har jo synes det var Julen sidste måneds tid, Peppe Laf. Skal jeg bare forklare, det er vatkugler med glimmer hjemmeflittet, halsterklæder, piberenser, som arme af hatten er af farvet papir. Det er altså godt lavet. Det, det, må jeg sige. Det, det, det er skide godt lavet. Den får en, en stor upvote. Stor upvote. Champion, han har skulle lavet en, en meme. Um. Okay, okay. For Christmas, I want a dragon. Be realistic. For Christmas, I want Yoshi der opfører sig ordentligt bare en enkelt dag. Ah, uh, what color do you want your dragon? Ja, yeah. det er, ja det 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 skulle nemmere at få en drage end at det det skal det der det er med få. Den får en åbåd. <laughs> den er jo ikke sjov, siger Jonsen. Uh, Mega Man Stream. En historian. du er nok ikke... Jeg har ikke set dig i chatten i aften, men uh, big shout out, hvis du ser botten. den. Uh, fedt, at du uh, er med på meme -reaser. Okay, Han møder ind på kontoret, den, den lige vej det er, at møde ind på kontoret for at forberede sig på dagens møder. <laughs> så tager det en, en, en skarp vending. Han møder ind på kontoret for at åbne Discord og plage om og play champion om en Mega Man stream en story klokken 18.50 onsdag morgen den kan jeg godt lide Ah, uh, <laughs> uh, kudos kudos i like it. Og så kommer der en meget intern en. En historien omkring faglærer lavet af Er En sådan, at han i skolen lærte, hvad en faglærer er. At hvad? Er det ikke bare en lærer, der underviser i et fag? Fag, lærer, fag, lærer. Det lyder det bare sådan og Josi skriver op på, om den var den var lige ensartet, men men man op på op på. 850 sagde jeg 1850 jeg ja, 850, når jeg der skulle stå Uploadet <laughs> hmm. af dårlig. Retrolasses øksemani. Retrolasser om morgenen. Retrolasser om eftermiddagen. Retrolasser om aftenen. Øks. Hvor bliver I af i den øks? Ej. <laughs> endnu en, endnu en movie poster. <laughs> okay, hvad der sker der for de billeder der? Det er øh, Dr. Ikaros and Mr. Zone. Adalek Fissel Crank Production. Det er, han laver så altså mange film fra tiden han der, Dalek Fissel Crack. Complex. Zone the Scone and Shuji Ichihara. Hvem er Shuji Ichihara? Kan ikke. Det må være en, en anden person. Den forsker os. Og det oprindelige originale billede, det er Dr. Jekyll og Mr. Hyde. Åh ja. Jeg kan godt se det. Jeg kan godt se det. Ja, jeg ved det ikke. Jo, jeg, jeg, jeg synes bare, både Dr. Icarus og Mr. Zone, de er sådan rimelig, glade begge to. Eller hvad det er det bare mig? Øh, det er bare det navn, jeg bruger på Final Fantasy 14 er bare det, <laughs> det er det, er min karakter hedder. Øh, og Yoshi skriver, jeg tror stadigvæk ikke på, at Icarus er zone. Det er han ikke god nok til. Og det, det det der er sådan lidt, er det et kompliment eller er det et diss? Det er lidt svært. Det er lidt svært. Det er det svært. Den spejlvendte piercing, ja, det er det faktisk meget godt Det er faktisk meget godt God god detalje. <laughs> der er ikke under hans Donkey Kong Country 2 stream ved Into Night. Der er ikke det han spiller. Donkey Kong Country 2 med Sona Champion ved siden af. Sveder, sveder. Meget nervøs. Men du klarer det godt. Du klarer det godt, darling. Du klarer det godt. En til Darlik min. Når Darlik skal lære andre, hvad Metroid er. Helten i Metroid hedder Doomguy. Det er forkert. Det er lige før, det er lige før jeg vil give dig en download for den. Men jeg, jeg, jeg er flink. Og skriver, troede han hed Annabel. Annabel, men du ikke Isabel? Men i. Altså. Men i to er godt nok. Ej, nogle gange. the <laughs> historien. The tragedy of Darth Dalik the Yoshi. What? Dalik når no, Yoshi ikke laver memes. Dalik når Yoshi ikke laver memes. Der er ikke når Yoshi laver memes. <laughs> Men du har savt med gjort det godt alene denne måned. Much respect and sin fandel. Ja, Dalek. Lig... Ja, det er også, jeg tror også, det er godt klaret af historien. Det, det synes jeg. når Sone er <laughs> Sones internet I don't feel so good Mr. Stark <laughs> Det er snart sådan der ligger ned når internettet dropper ud Download, ej Du får bare ikke noget op Det er næsten lige så slemt mm. jeg, skal lige, jeg skal lige hurtigt drikke lidt Det kan vi tage den her Åh oh, nej, det, det er det her, der sker, når, når mit internet er. <laughs> når Zon endelig får ordnet sit internet. Tekniker for fast speed ordner Zon's internet. Hvis det er wow. Jeg <laughs> siger tak til But Ja. Det er rigtigt. Det var, det var, jeg, havde, jeg synes, jeg havde hørt den inde på, på Discord. En. Tak til Botley for joken. Du, du får sgu lige en upvote for, for credit, hvor credit is due, darling. Det må jeg sige. Um. <laughs> ah, ah. Uh, jeg troede faktisk, du var tæt i dig, men det var simpelthen. Øhm, uh, er det gode klip. Champion, når der er vand i Metroid-spil. Kom nu op, hvad det fucking vand, savus. Og <laughs> Og så skal vi selvfølgelig lige se klippet Tænker jeg op, op, op. Lad Vi se, er der lyd på? Nej Hop nu op det fucking vand <laughs> Ej, det der kommer også med i klipkamerakaden, bare rolig. Bare rolig, champion, det, den kommer altså også med. Åh, oh, ja. <laughs> det er altså... Det er, så, det er så quality content. Ja. ikke for, det er ikke for at... Det er ikke for at, at drille dig, champion, men, det er altså... That's the content we, we, are coming back for. Det er, det er derfor, vi... vi uh, altså, det, det, det er derfor, at folk, de så streams. Det, det, er fordi, at, at du, jeg og Teddy laver de der åndssvage ting. Ej, det, er, det, er, det genialt. I love it. Uh, for reference. Um... Nå. No. Sådan so, forestiller Zone nogle gange. Forestiller så so, Sådan forestiller Zone sig Dalek og Yoshi sammen. Åh, oh, sin fantil. Og svampe. <laughs> og de fattige, ja. Nej, det kan jeg godt lide. Det er lige meget. Vi køber det bare. Nyt, nyt, nyt. Uh, ah. ny sindfandel, ny svampe, nyt hus, ny have. Åh, oh, det er mig. <laughs> ny have, nyt køkken, nyt sofa. What can I say? Den får han lige en opvort fra, har vi også i der. Man kan sige, altså du kan sige, Måske har Yoshi ikke lavet så mange øh, memes, men Yoshi har til gengæld været super god til at kommentere på næsten samtlige memes. Det, øh, det synes jeg lige, øh, at Yoshi han skal have noget at for. Øh, ved enhver Zelda stream. Er det nogle dejlige meme? Ja, dejlig har godt nok kørt på. Uh, skattekiste. Gylden lys! Spænding stiger. Åh, oh, Bukubaba Seed. <laughs> Shit. Jeg går lige referencen til en gammel... Uh... <laughs> Jeg finder de gode gamle remakes frem. Ja, upvote. Det, det, må du gøre. Jeg kan lige reply her og skrive... Ja, yeah, for fan. Vi har allerede kørt et kvarter, mand. <laughs> Hvis Teddy er syg, mens han syger med Wind Waker. Tæt, når han er syg, så skal spille Wind Waker. Det er snotungen. Den er altså, han er altså... Uha. Uh han kan vi altså ikke lide. Han skal man løbe fra. Hvorfor kan jeg høre det fedtede der? Åh, ja. det finder vi lige ud af, Princess. Jeg har ikke så meget tid øh, den næste uge, så ja, der, der, jeg er lidt presset. Øh, den gang her. Der er det ikke Zones mening efter All er Super Mario 2? Nej. Super Mario Lost Levels? Nej, det, det er nej. Nej, den får du ikke nogen. Nej, den får du ikke. Nej, det er... Jeg, jeg hader Doors Men jeg kan godt lide Mario. At <laughs> der er en, en, Drake meme med Mario. Det, det, det er meget... Det er meget cool. Så, okay, du får en opvote alligevel. Du får sgu en opvote alligevel. Men, ja, det, den skulle have været omvendt, så... <laughs> Champion efter hver Nintendo Direct. Men hvad? Champion, han føler sig snydt for Metroid Prime 4. så er... når et nyt Zelda-spil kommer. Men hvor tit sker det? Hvor tit sker det? Og jeg tror heller ikke, Champion, han har det sådan. Altså, det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Jeg, synes ikke. jeg synes ikke, den passer. Fordømte Chad Dinkelberg. Den chat dinkel Dinkelberg. If det er rigtigt. Der, jeg, har, jeg har faktisk ikke set så meget af, af, den der serie der, men det er noget med Dinkelberg. Snøft. Det, det, er, det er måske mere passende. Så når der kommer en nyt spil til Switch. Vent. Vent. Det, vi er færdige. Vi er færdige. What? Jeg troede, der var flere. Nå. Jamen, øh, det var Meta Stream. Meta Content. 20 minutters content, det skulle sgu da meget godt klare. Hvor er Yoshi memes, de er oppe i toppen. <laughs> de, de bliver lige spammet. Øhm, um, men altså, Darlik har fandme der er kørt på, og, og, Champion har også lavet en, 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 meme, og Anastorian har lavet en meme. Um, en Teddy. Havde Teddy ikke lavet en? Nej. nej, Teddy er en meme. <laughs> Nå, men jeg må lige prøve at huske det der, øh, den der challenge der. Jeg ved sgu ikke lige, hvad fanden jeg skal gøre for, for jule, hjemmelavet men øh, jeg må da prøve at se, om jeg kan blive kreativ, men det er jo, det er jo en, øh, en, opfordring til alle endklopper. Øhm. Det, det, er det jo, så øhm. ja. Og oh, jeg blokerer en lille smule. Nej, men det var da utroligt. Sådan der. <laughs> så ja, hvis man har lyst til at, at lave YouHunt øh, øh, Og så, ja. ja I sagde, der var et par stykker med mig, siger Teddy Der var en. Ja, jeg synes, det er faktisk for dårligt Der skal være flere med Teddy Så den, der laver øh, memes Kom ind og se Teddys øh, streams og lave nogle memes Anyway. Det var det. For nu. Nu går vi tilbage til DuckTales. Uh, jeg skal lige lave en streammarker. Der. Og